det sker af og til, hvis man har et foderbræt ude i haven, at der lige pludselig kommer sådan som den her susende ned forbi foderbrættet og prøver på at overraske en af de små fugle, som man har lagt mad ud til. Og det er altså ligesom et varmesøgende missil, når spurvehønen her kommer på besøg. Det er en utrolig manøvredygtig fugl. I modsætning til sådan noget som falke, så har den meget brede, afrundede vinger og en meget lang hale. Og det gør altså, at den kan forfølge småfuglene ind mellem træerne. Den kan dreje utrolig hurtigt, og det er svært for fuglene at slippe væk. Det virker selvfølgelig barskt, når den kommer forbi, men det er også et meget, meget flot syn. Og spurvehønen her, det er en af de fugle, som har fundet ud af, at byerne, det er faktisk ikke noget skidt sted at være. Før i tiden, der skød man dem. Man mente, de tog alle fasanerne og hvad man ellers satte ud. Men de har fundet ud af, at de er blevet fredet, så inde i byerne, hvor de kan komme til foderbrædderen, og hvor der er nåletræ, de kan bygge rede i, der begynder der faktisk at være rigtig mange af dem. Før i tiden kunne man være sikker på, at hvis man så sådan en hø herinde i byen, så var det en spurvehø. Men nu er den store fætter, duehøen, faktisk også begyndt at flytte ind i nogle af de store byer. Nede i Berlin har jeg hørt, at de har rigtig mange af dem. Det er ellers en af de mest sky fugle, vi har, men de begynder også så småt at lære, at man kan altså godt sammen med mennesker. Det bliver godt for dem, der ikke kan lide råger, fordi duehøen, det er en af de få ting, der virkelig kan stresse rågerne, så de her larmende og beskidte rågekolonier, som folk de er utilfredse med, de bliver spredt eller bliver mindre. Hvis man ser sådan en her, så kan man kigge på benene, hvis man kan nå det selvfølgelig. Tynde tændstikben, så er det en spurvehø. Hvis det er meget kraftigt og sådan ørneben, så er det duehøen. Man kan ikke så meget gå efter størrelsen, fordi ved både duehø og spurvehø er der forskel i størrelsen på han og hun. Han er, ja, man siger nogle gange helt op til halvt så stor som hunden. Han vejer halvt så meget, han er nok en 25% mindre. Og det samme ved duehøen, der er han også et godt stykke mindre end hunden. Og det betyder, at der kan godt være lidt overlap i størrelsen, når man ser det mellem en hund, spurvehø, og en han, duehø. Og det er noget, de gør, fordi så deler de. Han, spurvehøene, de tager småfugle, som den her grønirisk. Og hun, spurvehøene, de tager større fugle, som solsorte. Og ja, helt op til duestørrelse, som faktisk næsten er på størrelse med dem selv. Og det ser ikke pænt ud, når de afliver sådan en. Deres næb er ikke som ved andre rovfugle specielt velegnet til at aflive dyrene med. Så det er de her lange klør, de bruger. Og når der er noget, der er lige så stort som dem selv næsten, så sidder de sådan næsten og masserer dem, hvor de trækker kløerne ind så mange steder, de kan, og dolker dem igen og igen. Nogle gange dør fuglene faktisk først, når de piller fjerne af dem og begynder at æde dem. Det er ikke så sjovt at se på, men sådan er det ude i naturen. Nu sagde jeg før, at det var et varmesøgende missil, og den kommer virkelig derigennem. De har selvfølgelig det her fantastiske rovfugleblik, hvor de ser, man siger, 4, 8, måske 10 gange så godt som mennesker. Men spurvehøen er også en af de få rovfugle, der bruger sin hørelse. Den sætter sig på lur et eller andet sted, og så lytter den efter småfuglens kvidren, og så kan den faktisk komme snigende, hvis man er heldig at se det. Så kommer den sådan ligesom, den benytter alle forhindringer i terrænet bagved, og så tit op over en busk, hvor den kører småfuglen bagved, og så starter angrebet, når den kommer der. Det har småfuglene fundet ud af, at den kan høre, så noget som mejser, de har nogle forskellige advarselsskrig. Når de ser noget, der nærmer sig, så skriger de på en måde, men hvis de ser, at det er en spurvehø, der nærmer sig, så skriger de på en meget højere toneleje, som spurvehøen ikke kan høre så godt, så de faktisk har lært, at man skal hviske, når spurvehøen den kommer snigende. De kan som sagt godt lide at have reder inde i nåletræerne, får en 4-6 æg af gangen. Et fint kuld, det kræver en masse småfugle at fodre det, og som sagt, så virker det lidt barsk, når man nu ville fodre de små fugle, at de skulle klare sig igennem vinteren, at der så kommer sådan en her og slår dem ihjel. Men det er altså naturens orden. De tager som regel selvfølgelig de svage og de syge. Det rydder op i bestanden, og man har lavet undersøgelser, der viser, at det påvirker altså ikke bestandsstørrelsen af småfugle, at der er sådan en spurvehø i nærheden. De tager dem, som er i overskud. De andre, de skal nok få unger nok. Så selv om man kunne fristes til at skræmme dem væk, eller måske endda skyde dem, som man gjorde i gamle dage, så skal man lade være med det. De sørger for, at bestanden er sund og rask, og der kommer lige så mange små fugle ud i haven til sommer, som hvis den ikke havde været der. De har det bare bedre. Så nyd synet, og ja, kig væk, hvis det er et stort bytte, den tager. Jeg kan ikke lide at se det, men som sagt, naturen er barsk. Sådan skal det være derude.